Koleplads, det er mig, Britt. Hallo? Hallo? Koleplads, Nå, jamen, det er jo så Koleplads. Det her, jeg står og arbejder som receptionist, og det er... Nå. Godmorgen, Jonas. Ja, hej. Ja, nu så jeg ham ikke lige med ham Jonas, der har været oppe og slås med Poul Klargaard, du. Han fik rødet helt under munden, du. Det gad jeg godt at se. Koleplads, det er mig, Britt. Ej, ved du hvad, det er først på tirsdag, du. Ja, der er lige et par dage nu. Ved du hvad, nu er nu har der, ikke? Bor I stadigvæk nede på Nordre Fasanvej? Hej vel, og jeg synes sgu nok, der var en anden facade, ja. Nå, hvor er I så hen nu? Nå, Ballerup, nå. Ja, det lyder sgu da meget skønt. Ja, jeg er væk fra trafikken, ja. Ja, det er rigtigt, du. Har I stadig ham en skideskød, chef? Nå, hvordan fanden er han druknet? Nå, for fanden. Jeg har aldrig længere uden til navn, det er altid sagt, du. Ja, det er da god. Jeg knækker bræk med det hele, ikke? Ja, det er godt, du har. Nå, for fanden. De er råd til Ballerup. Ja. Hej. Og tak for sidst, du. Nå, det er så pakkeriet hernede, ikke? Ej, du. Nå, så var den der. Nå, får I pakket noget? Ja, nå, det er godt. Nå, har I drukket frokost? Ja, det har vi. Okay, hej. For helvede. Nu skriver den kun store bogstaver igen. Hvad fanden? Jamen altså... Må du tage det sammen? Jamen, hvor fanden? Hvad sagde du, det var? Hvad hed den? Bare tryk på den nederste der. Hov, du løfter forkert, du. Husk det nu ned i knæ, ikke? Det er godt, Biver. Så skal også maven, det begynder at rumle lidt, du. Jeg skal lige tjekke, hvad der er. Så for søren have en kat, du. Der er moussaka. Ej, så er der frokost, du. Jeg smutter sgu.